At give blod er en privat sag, men der er hver dag brug for store mængder blod, der kan redde menneskeliv. Den mobile blodbank kører rundt i det store københavnske område for at samle blod ind. Med denne service slipper donorerne for at skulle transportere sig ind til et af de store hospitaler. Det lignede et middagsmåltid for blodtørstige sjæle, da den mobile blodbank havde stillet op i Ishøj Bycenter i torsdags. Der er nogen, der har prøvet det én gang. Der er nogen, der har prøvet det 10 gange. Og så er der ham her, Søren Kjell Jensen. Det er i dag hans blodtapning nummer 100. Bente Nielsen, hvad er det, der foregår her bagved? Ja, det er den mobile blodbank, der har stillet op her i Ishøjcenteret for at tappe bloddonorer. Og det gør vi sådan 3 gange om året cirka, kommer vi her i Ishøjcenter og tapper de bloddonorer, som velvilligt kommer her og afgiver en halv liter blod. Så det er det, der foregår lige nu. Hvem er det, der tapper blod? Er det sygeplejersker eller er det læger? Ja, eller? De, der tapper donorerne, det er sygeplejersker. Det er uddannede sygeplejersker, som er blevet optrænet i at tappe bloddonorer. Og vi har en læge til stede også. Ja, han er lige fraværende, men han sidder der ved siden af en sekretær, som syge mennesker til trafikofre og kræftpatienter og sådan noget. Det er fortrinsvis det, man bruger frisk blod til. Hvad med sygdomme i blodet? Man hører så meget om, når folk de får blod, at der så er en eller anden sygdom. Hvordan tester I det blod her? Ja, for det første så skal alle donorer udfylde et spørgeskema, hvor de bliver spurgt ud om alle mulige forskellige slags sygdomme, om de har haft det inden for ganske kort tid, eller i det hele taget nogensinde været syg. Så når de har besvaret alle de der spørgsmål, så er der en læge, der kigger på det, og er det i orden, så kommer de hen og bliver tappet. Derudover så tester vi jo lige nøjagtigt for de sygdomme, man er allermest nervøs for at skal give videre til patienterne. Og det er AIDS, og det er leverbetændelse, hepatitis. Og det er de to sygdomme, altså der bliver testet for hver evig eneste gang, man afgiver en portion blod. Blod bliver ikke givet, før testen er frigivet. Hvad krav har I ellers til dem, til de bloddonorer, der kommer ud over, at de ikke må have de sygdomme? Ja, altså for det første skal man være fyldt 18 år, og man skal ikke have rundet det 60. år, inden man starter. Så skal man veje 50 kilo, og det er fordi, vi taber en halv liter af alle, uanset højde og vægt. Der er 50 kilo minimumskravet. Så skal man føle sig fuldstændig rask, når man kommer her, og man må ikke have taget noget medicin. Faktisk ingen medicin af nogen art, må man have spist. Så det er lidt de krav, vi stiller. Hvor har I fundet folk til at komme og donere blod i dag? Altså, vi har kommet her igennem flere år, men i sin tid har vi startet ud med ligesom at lave en kampagne og gå herude og værve folk til at blive bloddonorer. Og vi har god kontakt til medarbejdere på Rådhuset, og det er medarbejdere derfra, vi tapper her den første time. Og det er simpelthen ved at sende information ud til folk og tække og bede dem om at komme og støtte en god sag. Hvordan kan det være, at man kører rundt i sådan en mobil blodbank? Kan folk ikke bare gå op på sygehuset, hvis de gerne vil give blod? Jo, det kan de sagtens, og det er der også mange, der gør. Men da vi har brug for mange bloddonorer, så må vi nogle gange gå ud og gøre det nemt for donorerne. Og det er det, vi forsøger for en mobil blodbank. Det er at komme ud, hvor folk er, så de hurtigt og nemt kan give en blodportion. Man kan lige så fint komme op i blodbanken og aflevere den. Hvor kører I hen? Kører I kun i København, eller kører I hele landet? Er der blodbanken i hele landet? Altså, den mobile blodbank her i Storkøbenhavn, den kører faktisk på hele Sjælland. Vi har firmaer, vi tapper, og det er inde i Storkøbenhavns fortrinsvis, vi kommer i firmaerne. Men om aftenen tager vi ud på landet, som vi siger, og det er helt til Gilleleje i nord, og til Vordingborg i syd, og Asnæs i vest. Så det er rundt omkring forsamlingshuse og skoler, vi stiller op om aftenen. Hvis nu der er nogen, der godt kunne tænke sig at blive bloddonor, hvad skal de så gøre? Ja, altså så kunne de ringe ind på vores kontor og melde sig der, og det er 70 10 61 11. Og der vil de så blive guidet videre med, hvor det er nemmest for dem at afgive blod, og på hvilken måde det er bedst for donor selv.